I håndværk og design i 4. klasse, der kom vi til at snakke om det der med at lave troldeslim og lave modellervoks og alt sådan noget ud af kartoffelmel og vand. Og så det er jo kartoffelmel og balsam, hvis det er det modellervoks. Ungerne, de måtte jo have en video, så det har jeg lovet dem, og derfor så deler jeg den også her på min YouTube, sådan så at du og dine børn kan få glæde af den. Det her, det er troldesnot, a.k.a. troldeslim. Og det er vildt nemt at lave. Kartoffelmel og vand, måske lidt farve, andet skal du ikke bruge. Så lige nu, der er vi ved at lave lava farver, fordi vores slim skal ligne lava. Så vi har taget nogle vandfarver, og så får vi lige vandet til. Og vi har bare fyldt en lille smule vand i. Vi har ikke rigtig målt det af. Jeg har taget lilla i. Har du taget en lille smule lilla i? Ja. Yeah. Det bliver en rigtig god lava farve så. Ja. Sådan der. Jeg tror lige, vi skal have lidt mere af det mørke i her. Så lidt pink her. Og måske lige lidt af den her mørke lilla i her. Sådan der. Og grøn. Sådan. Så stiller vi vand helt almindeligt. Må jeg prøve? Ja, så prøver du at se, om du kan komme lidt op i vandet. Skal du op i vandet? Sådan der. Så må du tage lidt mere. Jeg tror, der skal mere i. Det handler simpelthen bare om, hvis man først lige kommer sådan her i, så vil man opdage, at når man så prøver at dreje rundt ned i det, altså er det sådan lidt mærkeligt at røre ved. Noget er flydende. Jo, du må gerne finde dyrene. Jeg tror måske, dyrene ligger op på dit værelse. Du skal nok op og kigge efter dem op på værelset. Sådan her. Kommer vi lidt mere i. Det kan være en god idé at bruge en ske. Og jeg rører ikke rundt med en ske. Jeg bruger simpelthen mine hænder og mine fingre her til at røre rundt med. Nu kan jeg se, når kartoffelmelen kommer i, så er det slet ikke så mørkt vandet, som før vi kom kartoffelmelen i. Stadigvæk meget flydende, så der skal mere kartoffelmel i. Man lige have fat i en pose mere her. Sådan. Det er vigtigt, at man passer på, at man ikke kommer for meget i af gangen, fordi så bliver det for tykt. Hvis det bliver for tykt, så kan man bare komme lidt mere vand i. Jeg kommer ikke mere i, før det er, jeg har fået alle klumperne ud her. Det har jeg nu. Så kan jeg hælde lidt mere i. Tag dem med ned. Ja, fordi jeg er lille mor elefanten. Okay. Sådan der. Nu begynder det at få en god konsistens. Og jeg kan give savlen. Nå, har du også taget din dinosaurusfugl med? Ja, og også lille giraffe. Åh, det bliver godt. Ej, hun var nok lidt for stor. Det er ikke helt klart endnu, vel? Der skal lidt mere i. Det er stadigvæk lidt for tyndt, så man kan ikke hælde ud på bordet endnu. Moren her, ikke faren. Nej, det kan godt være, at vi kommer til at komme lidt meget vand her i den her. Se. Giraffen må lige vente med at døbe sig til at være færdig med at blande det sammen. Nå. Nu tror jeg simpelthen, den er ved at være god lige om lidt, for nu kan jeg se, nu noget af det, det er sådan helt hårdt. Men den er ikke helt klar endnu. Ikke helt klar endnu. Giraffen, ja. Hun må lige vente. Tror du, hun kan det?
Jeg tror ikke, hun skal skrabe i vandfarverne. Det, der er vigtigt, når man er færdig med at lege med kartoffelmel her, det her slim, det er, at man hælder det ud i skraldespanden. Man må ikke hælde det i toilettet, og man må ikke hælde det i vasken, fordi det stopper til, fordi det størkner helt op. Sådan her. Nu har det verdens bedste konsistens. Vi har lavet lava. Hvem skal druknes nu i lava? Elefanten? Mor-elefanten. Mor-elefanten med hende. Okay. Så drukner vi hende. Det kan være, vi skal have det ud på bordet. Hvis du stiller vandfarverne lidt væk, så kan vi få det ud på bordet. I vandet! Se, jeg kan flyve. Ja, det kan jeg da se, den kan. Se, nu har jeg fået det lavet for hårdt. Så er det blevet sådan helt... Så må vi lige få det rørt ud med det sidste vand, der er her i. Er det Flying Mayhem? Det er Flying Mayhem. Jeg kan godt se det. Sådan der. Så har jeg det op i hånden her. Hvad far, hvad kan du? Se. Nu er jeg simpelthen nødt til at hælde lidt vand i. Så er det godt, at jeg lige havde et glas vand her. Bare en lille smule. Ikke for meget. Må han nu? Han skal vente. Han skal have tålmodighed, ham der. Dinosaurusfuglen. Nej, jeg vil nu. Jeg vil nu. Eller nu. Eller nu. Bare en vej. Værsgo. Så kan I få det der. Nu er den blevet rigtig god. Lidt hård, når man rører ved den. Og slimet og blød, når man giver slip. Må jeg rykke lave-agtigt? Er det lidt for lyserødt? Ja. Yeah. Ja. Jeg tror, nu kan kænge sig lave-agtigt. Ja, jeg må prøve at se, om vi kan gøre det mørkere. Så er jeg nødt til at tage en lille smule vand og farve det meget mørkt, og så kan vi prøve at blande det i, hvis vi skal gøre det mørkere, ikke? Men lige nu, der har vi det her, vi kan lege med. Og så kan man gemme det i køleskabet i en uges tid. Når det begynder at lukke grimt, så er det for gammelt. Så skal det smides ud i skraldespanden. Og så kan man lave noget nyt. Og lige når det kommer ud, når man tager det ud, så er det meget hårdt. Så skal man bare lige lade det stå lidt. Og det har også skilt sig ad, sådan, så vandet ligger øverst. Og det tykke kartoffelmel, det ligger nederst. Man skal bare gå i gang med at blande det med hænderne. Sådan stille og roligt. Og så er det klart igen til at blive brugt. My.